Casual Playing. Godmorgen alle sammen. Mit navn er Per. Jasper. Og rigtig hjertelig velkommen til en helt ny Casual Playing video. I dag, der skal vi simpelthen pranke. Jeg tror det er der at lave den første prank. Det tror jeg. Men det er en mini prank. Eller mini. Jeg tror der findes mindre, ikke, men det skal gå ud på, hvor vi har alle de her får her, fordi det er Jens, og han vil bare ikke have sin får dør, fordi han har brugt rigtig lang tid på at farve dem i alle farverne og bare skaffe dem. Spørgsmålet til 1.000 kroner. Må jeg godt dræbe din form? Nej, Per. Det må stå ude. Hvad sker der, hvis jeg gør det? Hvad sker det? Det er simpelthen en konsekvens. Så bliver han så dræbt dig. Virkeligheden, eller? Ja, ikke i virkeligheden, men i Minecraft. Sådan ret mange gange. Fordi er du godt klar over, hvor lang tid det tager at skaffe de der fucking farver? Nej. Rigtig lang tid. Okay. Så derfor, så skal vi lave en lille prank. Og hvis jeg ikke tager helt fejl, så har han hans sounds helt nede. Fordi at når han går rundt her, så er det godt nok irriterende at høre på dem. Eller i hvert fald hans friendly creatures. Så lad os se. Vi skal nok lige have lyst lidt op her. Men min plan er, at jeg graver dem ned, og så skal jeg... Hej Jens. Og alt sådan noget. Så skal jeg beskille det. Lad os se her. Kan de alle sammen være her nu? Ej, vi rykker også lige lidt her. Jeg tror, det er vejen frem. Jeg synes egentlig, det er meget fint, at der ikke bare... At der også er lidt stående noget, fordi så kan de heller ikke gro deres græs. Det er ikke det, der hedder. Det hedder gro deres uld igen. Gro deres græs. Ej. Nå. Skal vi se her. Ikke smut ud. Er det så egentlig ikke bare at spleef dem alle? Det tror jeg. Og de tager ikke forhold der, mens jeg... Spleef! Åh, nej! Sådan der. Spleef! Kom så. Kom for. Du kan alligevel ikke hoppe ud der. Så mangler vi bare lige resten. Vi henter lige noget weed. Okay. Kom her. Nu har jeg weedet, men lad os lige starte med at få skubbet dem her ned. Det var faktisk ikke så vildt andet prank, som jeg alligevel havde regnet med. Jeg kan ligesom godt mærke, hvis nu han har dem op, så kan han stadig høre dem, og fordi de larmer så sygt meget. Kom nu for. Ned. Og kutja! Hvor det gør? Jeg skal lige slå det her for os. Fly. Åh, men lige, hvad så hvis nogen af dem døde? Det ville ikke være fedt. Noget med så. Jeg kunne egentlig også bare sætte vand dernede, kunne jeg ikke? Nej, nu faldt jeg selv ned. Så. Har de bare deres helt egen fest dernede? Så håber jeg altså god. Det der med at tale om morgenen, det kan jeg bare ikke. Så må vi bare vente til græsset, det er groet tilbage. Og så ser det helt naturligt ud. Men vi skal skrive nogle skilte. Han må have et crafting table herinde. Yes, så lad os lave nogle først. Jeg har selvfølgelig et. Det hjælper ikke så meget. Kom så. Tak. Og så laver vi lige sådan en bagger, som man altid gør, når man pranker, fordi det gør man bare. Vi laver den lige her. Ud af det her halløj her, som er såkaldt stone slabs.
Kære Jens. Adios. Adios. Per. Og så laver vi lige et såkaldt hjerte. Det kunne man ikke nå. Sådan, adios, Per. Det, jeg har skrevet, det er: kære Jens, jeg ved, at du elsker dine får. Og at du slet ikke... Nå, og at du ikke kan undvære dem. For hvis nogen dræbte fårene, dræbte du personen, der havde dræbt fårene. Men jeg er villig til at være den, du dræber. Men inden du gør det, så tro på dig selv og led efter dem. Adios, Per. Jeg kan ligesom godt mærke, at han ligesom godt kan høre de her nede, hvis han bare har sin music and sounds på 3. Jeg håber, han har dem helt nede. Please. Det kunne være ret morsomt. Nå, men det var bare lige den her lille prank. Fordi det havde jeg lige lyst til. Men vi ses bare i de næste klip. Og nu er vi videre ved næste klip. Og i det her klip, i den her lille recording session, som jeg har lige nu, så skal vi ikke rigtig lave noget. Og det skal vi heller ikke i resten af episoden. Fordi resten af episoden, den går bare lige med, at vi viser, hvad der er blevet lavet nu. Her i Spawn. Af nye ting, som folk måske ikke har set. Og så bliver det egentlig bare det, på grund af, jeg har ikke rigtig noget projekt til den her episode. Men jeg ved, hvad vi skal lave næste episode. Så det er altid fedt. Godt. Nå. Her så har vi som sagt Døjs træhus. Jeg ved ikke, om jeg har vist den før. Men Jens har simpelthen fået lavet sit banner her. Og det skal nok blive spændende, hvad han får udrettet med sin bannershop her. Spawn. Det ser sådan her ud nu. Jeg kan aldrig huske, hvor langt jeg har vist i videoerne, så det ser bare sådan her ud nu. I har nok allerede set Grips vikinge. Nej, det er ikke en vikingeborg længere jo. Det er hans borg her. Han er en lige nu. Han bygger vist på et... Jeg ved ikke rigtig, hvor han er. Han er dernede. Men som I måske kan se på min hotbar, så har jeg ikke rigtig noget svær. Og det var fordi, jeg døde. Så lad os se, hvad min death counter er over på nu. Number of deaths 5. Men det er så også på den her account på Rainbow Pony der. Havde jeg også et par stykker. Men jeg vil bare lige gerne, ja, vise det. Hvad er ellers blevet lavet? Junix har lavet sin drugstore her. Jeg har ikke rigtig set den, når den er færdig. Betaling ovenpå. Rullepapir. Cigaret. What? Cannabis. Hvad fuck er det? Nå. Tobak. Han har ikke noget her. Weed. For en deer. 2012 iron. Nå. Piller. Lapis. Coke. Crystal. Hvad fuck er crystal? Nå. Hvis vi går ovenpå, så kan man betale ved, at man kaster sin betaling her i, hvilket så iron eller diamanter. Han får lige et iron, bare fordi jeg er en good guy. Og her så har mig og Jens lavet et fyrtårn. Bare fordi vi kan. Og fordi det ser finurligt ud. Det er fancy. Jeg byggede det på en stream, så vidt jeg husker. Og så skaffede Jens de fleste af materialerne. Og det er sådan, Jens han er på serveren for det meste. Han skaffer materialer til folk. Og det er fedt. Vi kan lige gå ind og tage... der er blevet lavet vej og det hele. Og her er mit hestehul. Og så kan man gå op her. Og så kan man lige kigge ud her. Jeg tror, jeg vil lave en form for
skib herude. Jeg ved ikke. Det kan godt være. Og så her, så kan man lige se spawn der. Benjamins, man kan se toppen af Benjamins hus. Så kan man se, man kan lige se Toppers hus her. Og så kan vi se, ja, en masse andre ting. Man kan lige se banner og stick up. Fancy. Men vi kan simpelthen også gå længere op. Det er bare en temporary trappe, det her. Den skal selvfølgelig ikke se sådan ud, ellers så... Så er det et eller andet galt. Og heroppe, så er det simpelthen bare sådan, det kører. Det går ret stærkt. Jeg ved det. Men, sådan er det jo bare. Fordi, se, den er først lige gået ud nu. Og så kører den igen. Det er lidt underligt. Yeah! Så det. Og hvis man står her, så kan man se det meste af spawn, hvis man bare tager sin render distance op. Oh, man kan lige se mit jordhus derovre. Ej, hvor godt. Åh, Gabes viking. Det er stadig en vikingeborg, wow. Jeg er bare blevet vant til det. Gabes vikingeby, Gabes vikingeborg, Gabes vikinge, alt. What have you done to me, Gabe? Og herover så har vi Toppers Cactus Farm. Er dig. Hvad prøvede jeg at sige der? Jeg skulle til at sige er der, men er dig nu. Holy moly, der er meget cactus her. Og så kan man gå op her noget. Og den er en, der hestevenlig. Og der er to lag. Fancy, fancy. Så har vi fået lavet pumpkin tower her. Og det var fordi, at der var noget med, at Fred han sagde, at der var nogle random tick farm, som var alt muligt halløje. Som jeg ikke rigtig har forstået. Ja, jeg ved det ikke. Det er lavet med, at der skulle stå en player i nærheden for, at den virker. Men hvad for nogle farm er det, og hvad for nogle farm er ikke? Nå. Herover så har vi minigame-området. Mest af vejen bruges til minigames. Fordi her i går aften slash nat, der streamede Toppers, og hvorfor? Nå, de har sat glas der. Det ser også meget bedre ud. Men så har vi fladet en del af det her ud, og så har vi sat red sand over, sådan at det ikke ser dumt ud. Og så har jeg sat en hel masse lys her. Og så synes jeg, det er meget cool, at de lige rykker det intakt ned af det der. Det er ret fedt. Og så Fred, han har lige designet sådan noget her. Men jeg savner lidt nogle detaljer på den, så jeg prøver lige, om jeg kan komme op med noget på et tidspunkt. Jeg ved dog ikke hvad. Men jeg skal nok finde ud af noget. Jeg skal finde ud af noget. Er der mere, der er blevet lavet? Det tror jeg ikke. Det tænker man lige om en gang. Jo, jeg ved, hvad der er sådan blevet lavet. En af tingene er, for eksempel, at... Oh shit, jeg er bare nede ved 30 Facebook. Prøv at se alle de partikler. Holy moly. Fancy, fancy. Nå, men så har vi simpelthen beacon her op imellem. Og så har vi store portaler. Det har der selvfølgelig altid været. Og nu hvor vi er her, så skal vi, så har vi, eller vi, så skal vi, det der med at tale, ikke også, om morgenen igen. Jeg ved ikke, jeg synes, jeg optager mange af mine ting om morgenen nu. Du når. Men vi skal bruge et navn til det sted. Vi vil ikke bare kalde det spawn. Vi har... Jeg... Holy moly, jeg blev hæst der. Jeg har selv et forslag, og det kunne være... Cass Street. Så man kan sige, hey, jeg er lige hen på Cass Street. Men hvis I har nogen idéer til, hvad det her det kunne hedde, det må helst godt være noget med... Cassio, eller Cass, eller...
Jeg ved det ikke. I forstår godt, hvad jeg mener. Og så tror jeg, at den aller sidste meget, meget lille ting er, at Jens har fikset pranken. Nej, det var ikke det. Men også det. Han optog det dog ikke. Men at vi har simpelthen fået en del villages her. Gør så. Og det var vist noget med, det var ikke den her, der var sådan vildt god. Pizza. Det var ham her, der var vildt god, siger de. Det var ikke den der var god. Det var... Nej, det var heller ikke den der. Det var ikke den der. Hvor er den? Det er den der. 13 emeralds. Og en bog. Forsøgtouchbog. Og så har vi en infinity. Den her, den er vild. Så jeg vil prøve at se, om jeg kan købe den. Købe den her villager nu. Jeg har diamonds til det. Som I kan se her. Jeg vil tilbyde 10 eller flere diamonds på den der. Hvem end der ejer den her? Eller sådan, nej, den skal nok bare bruges til community. Jo. Jeg kan faktisk godt trænge til noget infinity. Jeg har ikke nogen emeralds. Nej, jeg har ikke nogen emeralds. Hest. Okay, jeg er klar. Nu er jeg godt den. Så løber den bare. Det giver absolut ingen mening. Og så hvis jeg går væk igen. Nå, nej, okay. Men det var fordi i går, altså der hvor vi lavede det her, så... Nogle gange, så da jeg gik af min hest, så flygtede den bare derover hele tiden. Så redde jeg den, så fangede jeg den igen, så redde jeg tilbage, så redde den bare derover igen. Altså selvfølgelig, der, det er i den her retning. Den var ikke helt herover, vel, men jeg gik af den, og sådan bare, så skyndte den så åbenbart herover. Og jeg tror, det var det, der skete med Kronk sidste sæson. Fordi pludselig så var han bare helt væk. Wow, det der, nå, det så ret fedt ud alligevel. Men hvad er der ellers blevet lavet her omkring? De har fået mange flere køer, siger du ikke? Jeg tror ikke. Vi skal over og kigge på Bises bunker. Tjek det ud, mand. Jeg elsker det her sted. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes bare, det er så fedt. Så meget nature, så er der bare, der er en sten! Fordi nogle gange, så kan man godt bruge knapper som sten rundt på gulvet, på jorden, på gulvet. Og så kan man lige sige, jeg træder lige på stenen, Og så, fancy. Og så skal man trykke på den her, kom op igen. Og så skal man trykke på den her, kom ned igen. Au. Den er allerede, ja, I kender det godt. Og så gør man sådan her, whip. Nå, det virkede ikke. Kom, nøgle. Kom hid, nøgle. Og så lukker den, og så håber man den, og så åbner den. Det er simpelthen så fancy. Og hernede har han sin lille storage room, jo. Det kender I godt. Golden chocolate apple. Og det skal lige sige, det guldæble, jeg sådan har, eller det nutshell, jeg, hvad hedder det, plejer at have på mig. Hvad hedder det, det ligger i nogle af mine kister. Så jeg har ikke rigtig taget det med mig nu. Men nogen spørger mig sådan, hvorfor har du det egentlig, hvorfor? Jamen det er egentlig bare fordi, hvis jeg skal se, hvor lang tid jeg kan have den, uden at den forsvinder. Det er jo lykkeæblet. Hehe. Og så har han sådan, de hedder industrial furnace ting. Hvad er de her til? Det ved jeg ikke. Hehe. Selvfølgelig skal jeg nok lægge den tilbage, altså. Jeg tror mig ikke grief og alt muligt, hva'? Det gør jeg også. Ej. Hvad har han egentlig? En diamond! Ah, okay. Jeg skal ikke rigtig kunne sige noget, fordi over halvdelen af mine diamonds, de skal gå til Per House. Fordi jeg skal jo lave Per House, og jeg ved ikke, hvornår det bliver, men... Jeg skal skaffe nogle flere diamonds, og det kommer til at handle om, det er, at vi kommer til at have nogle diamond tools, og så sælger vi dem for clay.
Fordi jeg skal bruge en hel del clay til mine fremtidige projekter. Og hvad tænker I vil være en fair pris for de forskellige tools? For eksempel en diamond pickaxe. Der kommer ikke nogen enchants på. Hvor mange stacks af clay? Jeg har den clay, tror jeg, det vil blive. Fordi når man har sådan en diamond pickaxe, så kan man mega nemt få skaffet sådan lige en masse clay, ikke? Men jeg overgår ikke altid selv at gøre det. Så hvis vi starter med at sige, for hver diamond tool, så kunne man sige 1,5 stack clay. Eller 2 stacks clay. 2 stacks clay. Jeg tror, vi siger 2 stacks clay for et tool. Men jeg tror simpelthen, det var alt for den her video. Vi fik lige set rundt på, hvad det var, der var blevet lavet omkring. Og det var egentlig ret så fint, synes jeg selv. Med det her kongsisted. Har kongsi været på? Det havde jeg slet ikke opdaget. Men det var simpelthen alt. Jeg er faktisk ret stolt over, at du er nået helt hertil. Det er ikke altid folk, de gider at se alt det, der er blevet lavet, fordi de har set det andre folks videoer. Men jeg er stolt over dig. Jeg synes, du skulle give dig et selv. Give dig et selv. Kunne I høre den Facebook? Jeg synes, du skulle give dig selv et klap på skulderen. Fordi det er godt gået. Jeg gør det også lige med mig selv. Yes. Det er sådan, det skal lyde. Og angående navne her. Der var en, der hed Buller. Har en Buller. Jeg overvejede det rigtig, rigtig meget. Jeg ved ikke. Men jeg ved ikke rigtig, om det er en haj længere, fordi det ligner ikke rigtig en haj. Det ligner mere en flodhest, eller jeg ved ikke hvad. Hjælp mig, der er så mange ting, jeg undrer mig over. Nå, tusind tak fordi I gav så meget. Husk at give et like. Det hjælper mig som altid rigtig, rigtig meget. Og tak for den support fra alle de andre Kashuai-videoer. Det er virkelig fedt at se, stadig hyped og alt det der. Og så ses vi bare næste gang. Adios. We'll be right back.